I dag skal vi strikke Bella her, og ja, sig lige hej Bella. Nu henter vi strilerne, så vi kan strikke hende. Odin, jeg har ikke noget til dig. Ja, du hørte posen til godbidder, hva'? Jeg har ikke med. Jeg skal også strikke Odin i dag, tror jeg. Og så Bella, vi bliver lige herinde i dag. Sådan der, Bella. Så bruger vi den her grove børst. Hvad så, Bella? Har du rullet dig et eller andet i dag, eller hvad? Jeg har jo bare lagt dig lidt ned. Der regnede jo. Der var sikkert ret koldt der. Det skal vi vist også have bræsten. Så bruger vi en lidt blødere strile. Den ser ikke så blød ud, så vi bruger den ikke til hovedet eller benene. Kun krop. Hold da op, du er godt nok, du er tyk, Bella. Så. Det er ikke for dig. Det håber jeg ikke, det betyder noget. Det går da nok. Og Bella, det håber jeg også. Det skal nok blive op. Godt nok slut. Så bruger vi den her hårrens, så det her det er sådan lige til sådan den der trekant-agtige linje der. Og så det kommer til at se lidt vildt ud, når det er, at jeg skal tage hendes hår op, fordi den er lidt stivbæret. Det har hun altid været. Og det her det er sådan til at børste det der ekstra noget væk. Okay. Så tager vi den anden. Så kan vi tage den anden til sidst. Her Bella. Gud, Bella. Forsøg 2. Ja, det bliver af. Åh Gud. Forsøg 3. Ja. Gud, pink. Nej. Kom her, Bella. Det går lidt mere end skyld. Kom her. Mad. Det smager godt. Skal vi gøre det til sidst? Okay. Bruger vi den her kamp, fordi at rense hår. Det gør vi bagefter. Det kan man ikke lide i dag. Bella, nej. Bella, så skal du ikke.
heller ikke komme her. Hvorfor har du så meget halm i dit hår? Har du rullet dig i halmen, eller har du bare sovet? Slap af. Ej, ved du hvad? Odin, han lå sådan med hovedet ned og satte hovedet i stolen. Det var han ikke. Egentlig bare. Ej, jeg ville synes, være ked af det, hvis det var. Men det tror jeg ikke, han er. Jeg ved han ikke. Bella, hvad fanden er det, du laver, søde? Det er ikke mad, der er der. Det er steriler. Se, det er en svamp. Og det er sådan en, man børster sit hår med. Ja. Bella, søde. Ja, Bella. Så tager vi den her mere herhen. Så, det er nu. Det er bare bedre. Altså seriøst, hvad jeg vil gerne vide, der Bella. Seriøst, har du lagt den med det? Hvor er det som Ole? Nu skal vi prøve at tage forsøg 4. Bella? Kom her. Du skal ikke læne dig op ad mig, vel? Det var den anden fod, du skal læne dig på. Så tager vi den næste. Bella, det er mig, der bestemmer. Kom, sus. Kom. Nu er så tæt på. Gør vi den anden dag, så gør vi det i morgen. Jeg ved godt, nogen måske vil sige, at man skal ikke gøre det først i morgen, og det skulle være nu. Men nogle gange, så kan man bare ikke. Nogle gange har Bella bare ikke rigtig lyst. Og så accepterer vi selvfølgelig det. Men vi kan også prøve at strile Odin, men jeg kan ikke rense hans hår, fordi så bider han mig, og det har jeg ikke lyst til. Og ja, jeg burde prøve, men jeg vil ikke skade mig selv for videoer.